I denne uge begyndte det nye hold rengøringsassistenter fra Silkeborg Kommunes rengøringssektion på uddannelsen til rengøringsteknikere. Fagforeningen Danmark nede i det. De dækker det hele. Det lavede man en ny lov, så de kunne gøre der. Jørgen Wulff fra 3F Silkeborg var mødt op midt på ugen for at fortælle kursisterne om den danske model og forklare, hvordan systemet med overenskomster i Danmark fungerer. Man skal skrive det ugen i timetal. Og hvis der står 37 timer, og du har arbejdet 37 timer, og arbejdsgiveren kommer og siger, kan du ikke lige tage 4 timer mere, så er du ret til sit nej. Det er forventningsfulde kursister, der hver dag i denne tid møder ind på Aarhus Tech. Jamen, nu er det jo tredje dagen, og jeg synes, det har været ekstremt positivt. Altså, kom med en positiv indstilling, og den kører bare igennem, fordi vi vil gerne det her. Vi får jo en chance ved at på sølvfad her, og det er dumt at ikke tage det seriøst og gøre noget ved det. Det er dejligt at komme. Jeg synes, at Jørgen, vores chef, han har gjort mig for os, for at kan komme her. Og jeg synes, at det betyder mig, også for vores arbejdsplads, når vi skal konkurrere med de andre. Så, ja. Jeg vil gerne være bedre med alt det teknisk, så det bliver undervist her. Så derfor. Hvordan er det at gå her? Det er fint. Hyggeligt. Vi hygger mere. Vi snakker meget sammen. Vi lærer også flere ting, end vi gør på vores arbejde. Så. Jeg forventer nok, at jeg kan lære lidt mere om ikke kun rengøring, men også de der midler, jeg bruger, og hvordan jeg skal arbejdsstille og forskellige ting. Jeg synes, det er godt. Jeg synes, det er spændende, men det er også det deler mig også noget andet. Det er hårdt at skulle sidde og være fokuseret, når vi er vant til at rende rundt en hel dag, ikke? Så meget, meget spændende, men bestemt også udfordrende. Jamen det har jeg jo, fordi jeg gerne vil have puttet noget faglighed på det, jeg kan. Det synes jeg er meget vigtigt. Vi har generelt et dårligt ry, rengøringsassistenter, ikke? At vi er dumme, eller det er det eneste job, vi kan få. Og det er det jo faktisk ikke. Mange af os er jo rigtig glade for at lave det, vi gør. Og ja, som sagt gerne vil have puttet noget faglighed på det. Vise den stolthed, som vi ligger i det arbejde, vi gør.